sådan en EIKOF-motor, som er restaureret på Dansk Motor- og Maskinsamling her ganske for nylig. Jeg tror, det var sidste år. I 2015. Det står formentlig på et skilt her med. Når den kører i tomgang, så er det faktisk nødvendigt at give den varme hele tiden, har jeg ladt mig fortælle. EIKOF København, gasmotorfabrikken Deutz. Så det vil sige, at den er lavet i København med patent fra Deutz. Årgang 1887, det vil sige, det er en ultra gammel motor. Motor nummer 142, Otto 4-takt, 8 hestekræfter, petroleum, termosyfon, kølesystem, boringslaglængde 230-400 mm. Dansk produceret på tysk licens, doneret af Jens Jensen. Har stået på Ribemølle, kom senere til Snarup Savværk nordøst for Forborg. 1914 kom den til Karup Hovedgård, Skovgård. Og derefter 1849 til 1965. Ja, det er om selve firmaet fra 1849 til 1965 fremstillet de trykkerimaskiner, men også licensproduktion af Ottos fine motorer. EIKOF. Et åbent krumtaphus her. Kig direkte ind til stemplet. Og et kolossalt stenhjul her. En af de ældste motorer hos Dansk Motor- og Maskinsamling. Planche og Meikhoff. Den er restaureret ved hjælp af lakmidler. Sjældent petroleumsmotor. Thank you.